Han er trusted, det ved du også godt. Eller ved det lige. Jeg er i gang med at vide. Jeg skal se det her. Nå, hvis du ved det. Så skal jeg bare have de 100 eller 50 divine, så har jeg 250, så kan jeg nemlig købe det hele. Næsten. Så ja, mate. Hvis du vinder, ikke også? Så har jeg både råd til yellow og purple. Så mangler vi bare white og alt det der. Relogger han sådan? Nej. Men det har han, hvis han ikke gider, så behøver han ikke at relog jo. Det er hans valg. Nej, han sagde, at vi skulle relogge. Åh. Og nu relogger han. Han skal, jeg sgu ikke tro, at han kan komme udenom. Mate, du skal vinde, du skal vinde, du skal vinde, du skal vinde. For så er ligesom min beast rolls. Det var det, jeg sagde. Så nu ruller du plus 82, jeg kan mærke det. Ja, kom så. Kom så. Kom nu. Kom så. Ja! 1-0. Skal ikke under nogen, hvis han skammede dig. 2-0. 2-0. Nej, ikke 2-1. Mate, han lukkede. Ej, så relogger han bare igen. Han er inde igen, han er inde igen, han er inde igen. Ja. Ja! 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 Lol, Mathias, du er konge. Turn. P. I want 100. Yeah, 1 second. I want 100 divines. Han siger... Sweet. Han skammede. Lol, tænker han skammede dig. Wow. Skete det der lige? Det ved jeg ikke. Fuck, hvor han sad. Så lukker han ud. Hvad? Så lukker han lige logger ud. OK, tænker han skammer dig.